Det går til YouTube-kanalen, min ånd, og det er Hegårds togkanal. Her har vi regionaltog til Skærp, til Skæring. Og det er lint nummer 4 til Skæring, af de nye lint nummer 4. Nå, den her video må du godt smide et double like ved, og mit navn var det i Hegårds togkanal her fra Hjørring station over 2018. Eller så ses vi bare i næste video her fra Hjørring.